skal sige, det er, at hvis I hører noget, der larmer, så er det fordi, jeg har vinduet åbent. Og hvis det ser lidt anderledes ud i baggrunden, så er det fordi, jeg er på Bornholm. I dag, der vil jeg smage denne her, som jeg fandt på Bornholm i Netto. Denne her State, som er med lemon lime og noget sukker. Lige noget andet, jeg skal sige, at der er Christian Eriksens autograf og Rasmus Højlund, det er fodbold. Ja, og så den der Karoline Wozniacki. Så vil jeg åbne den, og så den smager godt. Der var nemlig nogen, sådan, den er ikke. Der er nogle andre nogen med skruelåg, som jeg havde set på Google. En med appelsin, og så var der en anden, jeg gerne ville smage, men den kunne jeg ikke finde. Så i stedet for så tester jeg denne her States. Dufter meget godt. Jeg gætter på, at den er hvide. Der havde jeg ret. Det ligner vand, eller dansk vand. Skål. Den måske have været bedre, men nu drikker jeg den jo stuetemperatur, sådan lidt varm i det. Den smager okay. Jeg synes bare, den er lidt kedelig i smagen. Ja, den smager okay. Så, som jeg plejer at sige, giver point fra 1 til 10, hvordan dåsen ser ud, og på grund af smagen. Så, vi starter først med, hvordan dåsen ser ud. Dåsen, det er bare et S, ligesom for States, og så står der Energy på. Og så er den hvid. Og så er der Rasmus, som jeg lige har sagt, de der autografer på det, og så står der, hvad den hedder det. Den giver jeg 6 ud af 10. Det er et fint nok design. Og smagen, 7 ud af 10. Jeg skulle lige tænke over det. 7 ud af 10. Smager også okay. Så ses bare til næste en taste test. Hej.